Hej og velkommen til den 17. december. Jubi! Jeg har tændt mit kalenderlys på den 17. december, kan I se. Og i dag er det søndag den 3. søndag i advent, kan I se. Så jeg har tændt 1, 2, 3 adventslys her. Så nu mangler vi kun den 4. søndag i advent, og det er juleaften i år. Så det er nu mega fedt. Så ja, men vi skal have åbnet den 17. i de her 3 julekalendere her. Så lad os starte med den her chips julekalender, som jeg starter med hver gang. Så skal vi bare lige have fundet den 17. december. Den er lige der. Det var billedet. Det virker måske lidt bedre, hvis det er video. Den 17. december er lige her. Den var lige foran næsen på mig, så det var mega nemt. Så den var den nemmere at finde. Så nu skal vi bare lige få den op. Så vi river den bare op. Og den er intakt. Ej, hvor lækkert. QR-koden. Fedt. Så skal vi bare lige se, om vi kan. Nej, det gør jeg her bagefter. Så lad os se, hvad det er for nogle chips. Det her, det er Kims Snack Chips original. Ja, okay. De er fine nok, men det er ikke lige mine favoritchips. Men de er gode nok, så det er da dejligt nok. Og jeg fik nag, og QR-koden er stadig intakt. Ej, hvor det godt. Så skal vi have åbnet den 17. låg i den her lakridspibe julekalender her. Og den 17. december, den er faktisk allerede lige her, kan I se. Og den vender den her vej. Altså, man åbner den der vej. Okay. Jeg kan godt lide de her låger her. De er så nemme at rive over. Det er ikke ligesom på chips julekalenderne. Så det er mega dejligt. Så lad os se, hvad det er for en pibe, jeg får i dag. Det er også en med det lyserøde krymmel, den originale lakridspibe. Ej, hvor lækkert. Nu kan I så se her, der er godt nok ikke mange låger tilbage. Og der er virkelig også mange, der er blevet åbnet. Der har været 2, 3, 4, 5, 6, 7 låger tilbage. Og det er rigtigt, fordi i dag er det søndag den 3. søndag i advent. Og i dag er der lige præcis en uge til juleaften, fordi juleaften falder på en søndag i år. Så i dag er der lige præcis en uge til juleaften, så det er mega fedt. Så ja, så lad os få åbnet den 17. låg i den her juletuben julekalender her. Og hvad fanden? Når der er røget noget græn af, ligger vi lige herover til mit kalenderlys. Så lad os se, hvem den 17. låg er med i dag. Den 17. den er lige der, og hvad er det nu hun hedder? Jeg kan godt huske hende. Det var hende, jeg fik en hoppebold med eller sådan noget. Jeg kan ikke lige huske, hvad hun hedder. Men lad os se, hvad der er i hendes låger. Den er faktisk allerede åbnet lidt. Så det er bare, om man kan... Fuck! Der ligger en... kom nu op. Der lå en QR-kode her. Det er... Står der tal på, eller? Nej, det gør der ikke. Juletuben. Og kan jeg vide, hvem det er med, om det er fra den 17. eller hvor den er fra. Der er ikke andre, ser det ud til. Nå, det er da spændende. Den gemmer jeg lige. Jul alle sammen. Det er super underligt for mig at sige lige nu, fordi lige nu der befinder jeg mig altså på en strand midt i Thailand. Det jeg har valgt at proppe i lågen for i dag, det er simpelthen en iste. Og det her, det er et levende bevis på, hvor meget jeg elsker iste, fordi jeg har simpelthen fragtet en iste hele vejen hjemme fra Danmark og her til Thailand. Så nu kan vi sammen tage en tår. Der har været tryk i. Så skål og glædelig jul alle sammen. Nej, der er en chokoladejulemand her. Ej, hvor lækkert. En chokoladejulemand, det er altid en god ting. Så det er da mega lækkert. Så det er da altid mega lækkert med en chokoladejulemand. Den må jeg nok hellere lade være med at kaste, fordi det er jo chokolade. Det kan jo nok godt nemt gå i stykker, så ja. Nå, men hvis du godt kunne lide at se med i den her 17. december julekalender og 3. søndag i advent, så må du gerne like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentarer. Så ses vi i morgen til den 18. december. Men indtil da, så hej. Chokoladejulemand, det var da ikke det værste. Det var faktisk den bedste låg. Den 17. låg, det var faktisk den bedste låg indtil videre, synes jeg. Mikrofon.